Hej, og velkommen til Mærko på Værløse Bymidt. Jeg hedder Lars og er daglig leder her i butikken. Vi har et bredt udvalg af blandt andet gaveartikler, køkkenartikler og ting til dit hjem. Vi har mange varer i butikken, og er der noget, du ikke finder, mens du er hos os, så er vi meget behjælpelige med at få det bestilt hjem til dig. Vores kompetente medarbejdere og jeg selv glæder os til at møde dig her i vores forretning og hjælpe dig med de varer, som du efterspørger.